klokken blev 7:10. Jeg har været op siden 3:20, så jeg kunne nå herud lige før solopgang. Og jeg kom også på plads herinde i stigen, cirka 10 minutter før solopgang, lige lidt i 5. 6-7 minutter over 5, lige da solen stoppede, der lød der et skud i det fjerne. Og lige da det skud det lød, der kom der 2 råer hernede i skoven, hvor den ene den løb forbi, og den anden den valgte så at opholde sig lige her 50 meter, 40-50 meter foran mig, hvor den stod i en god times tid og æssede og spiste lidt bøgeblade og gik og hyggede sig. Og det var en godt tyk rå, så jeg tror, der er i hvert fald lam på vej der, eller 2. Lige nede bag ved tårnet, der er der en veksel, og derover der kom en lille bastbuk ud. Gik på stien lige nede for tårnet her. Den var meget opmærksom, så det var først, da den kom om bag ved bøge. De lavede bøge her, at jeg turde lige tænde kameraet, og så filmede jeg den gå ned af her. Da den kommer et stykke ned ad stien, drejer den ind i skoven, og der tror jeg, den møder den buk, der er på reviret her. Der kan i hvert fald høre, at der blev noget ballade inde i skoven. Så jeg har faktisk, nu har jeg været her i lidt over 2 timer, og i hvert fald i godt og vel en time har den ene rå gået her, samtidig med, at så kom en buk forbi, og lige i starten da smuttede der en ræv over længere ned. Så alt i alt har jeg ikke fået skudt noget, men det har været en skøn morgen. Nu er det også ved at være på tide at komme hjem og få en lille smule søvn.